har her, udover Søren fra Sund Hovedklub, så har vi Steffen Bonde fra Røde Hovedklub, og det er Bendtsen fra Aarhus Hovedklub, hvor Steffen og André PT er på landsholdet lidt omkring udtagelsen til FDS-OL domskolder, vi ser Danmark til OL her i år til VM, senere VM i slutningen af august måned. Der er en brutto-brutto på 6 til videre. Og der er Steffen og André som sagt med i den gruppe. Udover de eksisterende olympiske mestre, Mads, Rasmussen og Rasmus Kvist. Så det er helt sikkert gode hurtige tider her, de to herrer. På VM 2 og 3. Igen, så er de jo start tredje lige ude på vandet. Det drejer sig om, så dem lige til den plads ude på vandet. Så de stiller, at de har afgjort her på de to sider i den dobbeltstoller. Og så kan vi se, at vi ser den her til OL. Tak. Det er André, vi er med på net. I vil se. Her har vi så også Mads Andersen fra Sønderhus, som er valgt at lytte ved de to herrer. Vi er lige forbi her for at vise pladet.
til sporten. Så det er begge 31, 32. Meget synkron. Vi ruller sammen med Lawaertz. Det er Steffen Bonde her. Ind på de sidste 50 meter. 1.33. Det bliver meget, meget, meget tæt det her, men det går lige andet godt over. Det bliver 6.07.3 til Steffen Bonde. Og en hætte vins fra Overskoeklub kommer ind i 6.17.0. Så har vi Simon. Han nærmer sig. Og så har han en god spurt tilbage her.